der skal vi spille den allerførste kamp om Marienlyst. Det bliver en udfordring. De danske mestre mod Number Shock og what the fuck. Altså jeg er fuldstændig ligeglad. Vi bliver nødt til bare at gå tæt. Og det starter skuddet på vores sæson. Den starter nu i januar. Og den slutter først, når vi er færdige med den sidste op- og nedrykningskamp i april måned. Der er lang tid til nu. Jeg ved godt, det er noget sjovt, noget underligt, abstrakt noget at tænke over. Fordi man lader sig helt tiden påvirke det efterår, der er kommet. Men det har været en proces for os at få spillet holdet sammen. Og jeg synes, der er så mange gode ting på vores hold. Men vi mangler troen på det, vi gør. Og det er simpelthen det ene. Fordi vi spiller pisse godt i nogle sæt. Vi høvler modstanderne ud. Og lige pludselig, det samme hold. Hvad skete der? Og det er kun et sted at hente. Det er med moralen. Og